Det var Emma i baggrunden. Så nu tager vi opgave 2. Det gør vi. Hvad hedder det? Den første. Med hvor mange dele der skal være i alt, der må vi se der på tegningen. Husk på, det der, der er et hul foran, hvor man kan komme ind. I, eller hvor uglen den kan flyve ind. Det ligner måske lidt, at det er sådan en plade, der står i midten, men det er i virkeligheden sådan et redehul. Jeg laver den i den der GeoGebra-appen, bare for at lave det lidt anderledes. Og til at starte med, hvis nu lige tager den frem her. Altså, det er det der, ikke? Der er hullet. Så det må jeg lige selv se, hvor mange dele skal han bruge. Han har købt 2 spånplader, og de er rektangler, og det der med en tykkelse, det er lige meget. Men de har en længde på 125 og en bredde på 83. Så nu laver vi lige herinde. Laver vi en rektangel, der er 125 og 83. Og der starter jeg med at bruge den, der hedder linje med given længde. Den sætter vi bare her, og så siger vi, at den er 83. Sådan. Og så skal der lige zoomes. Sådan der. Og så flytter vi lige ud. Og når nu, at det er, det kunne godt være, at vi lige skulle fjerne det der koordinatsystem. Det sætter vi lige der til. Og så sætter jeg lige nogle vinkelrette linjer her. Der og der. Der og der. Sådan at det bliver rektangler. Og det kunne være, at jeg også lige skulle, nu jeg er i gang, så lave den anden. Klikker herover. Den skulle være 83. Så nogle vinkelrette linjer. Der. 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 Og så skal jeg måle 125 opad her. Og det bruger jeg sådan en cirkel til. Ud fra centrum og radius. Klikker her. 125. Og det samme her. 125. Og så gør jeg lige også den der. 125. Nu begynder det at blive forvirrende, så jeg stopper lige en gang. Skæring der og der. Og så kan jeg lige slukke for mine cirkler herovre, så jeg ikke bliver forvirret af det. Og skæring her. Og så mangler vi lige den sidste cirkel herovre. Der. 125. Skæring. Og så kan jeg lige lukke de 2 sidste cirkler. Der og der. Så har jeg alle punkterne til at kunne lave min polygon, altså min rektangel. Sådan. Og det samme her. Godt. Så kan man jo slukke de der linjer, hvis der er. Men man synes, de er irriterende. Så nu har vi vores 2 spånplader. Og det vi nu skal have, det er, at vi skal gå lige ind her. Så vi har spånpladerne. Og det vi nu skal finde ud af, det er at få de der plader på. Ikke? Vi har de der endestykker. Endestykkerne, de må være, fordi der er 40 helt vejen ned, så må det jo, og den er jo 1 centimeter. Var det ikke 1 centimeter tyk? Jo. Så 1 centimeter for oven og 1 centimeter for neden. Det vil sige, at den må være 38 og 38. Dem skal vi have 2 af. Så går vi lige ind og laver det. Altså. Linjestykke. På. 38. Og vi laver et hernede også. På. 38. Og så fordi at det jo er et kvadrat, så vil jeg bruge den, der hedder regulær polygon. Klikker på 2 af dem, siger, at det skal være 4. 2 af dem. Og 4. Så nu har vi faktisk de der 2, ikke? Og dem kan jeg jo rykke ind og ligge der, hvor jeg gerne vil have dem liggende. Det kunne være sådan der, for eksempel, ikke? Og så kigger vi igen. Nu har vi altså endestykkerne. Så skal vi have forsiden her.
Forsiden den er 38 høj, og så må den være 80 lang. Så laver vi det. Og det må være det samme jo for bagsiden, så dem skal vi også have to af. Nu rykker jeg lige tegnfladen her over. Nu er det, hvad det var. 80 lang, så laver vi lige 80. 80. Og så laver vi, fordi det skal være de der rektangler, så er det, vi skal bruge de der vinkelrette linjer. Sådan der. Og cirkel fra centrum og radius. Det var 38. Her også 38. Skæring, I kan godt se, det er lidt besværligt, men der er lige at hygge sig med. Der, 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 der. Og så en god idé, det er faktisk at få sluppet for alle de der hjælpelinjer, som man kan nogle gange blive forvirret af, synes jeg. Og der var også nogle cirkler, den er hernede under keglesnit. Godt. 38 også her. 38. Der. Der. Sådan. Begynder det lige på det. Så kan vi flytte den her ind. Den kan jo lige ligge der, og den her, den kunne jo lige ligge her. Så nu har vi side endesiderne, forside bagside, så mangler vi top og bund. Top og bund, de skal jo være 40 lange og 80, så 40 gange 80. Det går vi ind og laver. Igen, et linjestykke, den der. 80. Og vi går ind her igen. 80. Og enkelrette linjer. Der og der. Der og der. Se, når først man ligesom har luret systemet i det, så er det altså ikke så kompliceret. 40. Og så fik jeg lavet noget forkert. Der. 40. Sådan. Og så kan vi lige igen. Nej, jeg slukker lige de der linjer, for ellers så glemmer jeg det. Cirklen. Ja. Ja. Så har vi lavet alle siderne. Og hvad hedder det, så kan jeg hive dem ind og se om den kan være der. Det kunne den godt. Så skal vi lige flytte derover. Så kan vi rykke den her ind. Der er faktisk rigelig plads. Det som nu er vigtigt, det er at der kommer mål på de her forskellige figurer. Og endelig så, nu rykker jeg altså lige de her to kasser herover, fordi hvis nu er vi, vi tager herover, det er lettere. Alle de her linjer her, man kunne godt tage dem en af gangen, så herover sige værdi på, ikke? Så når der kommer til at stå, hvor lange de er.
Men man kan også, hvis man trykker her på linje. Kan man ikke det? Der. Og så man herover siger. Det kan man måske ikke. Og lige igen. Linje. Det kan man simpelthen ikke i den her. Så er det bare den benhårde slavevej. Så det bliver noget værre noget. Alle de der, nej, ja, det er jo fordi, det er jo ikke linje, det er linjestykkerne. Der, hvis man trykker på det, hvor der står linjestykker, så markerer man alle linjestykkerne på en gang. Og så kommer her under AA, så kan man sætte værdi, så får man alle de her værdier på. Og så kunne man rykke dem ind, sådan at de stod lidt pænt. Og så når man rykker dem herover. Så, ja, så er de på. Så er lige for, at de der linje, eller længderne, de står rigtigt, ikke? Så er det til at overskue. Og så vil jeg måske alle de der punkter. Den går vi ned her. Hvor er punkterne? De er derovre. Dem kan man slukke ved bare at trykke der. Eller man kan klikke på her, og så lave alle punkterne skjulte. Og lave dem måske bitte små. Klip det ud, sæt det ind i opgaven. God fornøjelse. Hej.